Hej, mit navn er Oliver. Jeg er et professionel software tester, og jeg vil lige starte Oliver Tester som en måde at dele mine idéer og mine erfaringer som tester, og også øve at tale dansk og kunne høre mig igen og blive bedre til at tale dansk. Så ja, så som du kan se, det er min første dag på kanalen, så jeg har ikke en logo, jeg har ikke noget som helst. Så jeg vil faktisk lave en video hver eneste dag om hver eneste skridt i min kanal og i min professionelle karriere. Og jeg vil gå igennem mange forskellige emner til at tale om software test generelt. Så ja, så hvis du kan forstå dansk, og du vil lære at tale, hvis du vil høre på software test på dansk, så følg min kanal, og bare skriv, hvis der er nogle emner, du vil have, at jeg svarer på, og hvis du har nogle idéer om, hvordan jeg kan blive bedre til at tale dansk. Men jeg tænker, jo mere man øver det, jo bedre bliver det. Så det er derfor, jeg vil gøre det. Jeg ved ikke. Så lige nu, jeg har ikke noget billede eller noget som helst. Så faktisk, Så når jeg trykker på min kanal, så er det bare her. Hvis du siger, at jeg kan customisere min kanal. Så det første skridt, det vil være faktisk at lave lidt branding. Hvad er min logo? Hvad er min banner image? Det tænker jeg vil lave med DALL-E med ChatGPT. Der vil også være lidt forskellige om AI videoer, om AI og test med det. Men ja, jeg kan i hvert fald ændre det her. Oliver Tester. Jeg kan skrive lidt om min kanal, så hej, mit kanal handler alt om test og alt om software test. Jeg er en professionel med 7 års erfaring inden for test og testautomatisering. Jeg håber, jeg kan lære og så jeg håber, jeg kan lære og undervise, eller dem, der har lyst til at lære om software testing i Danmark. Okay, super. Så det er min channel URL. Okay. Og jeg har ikke noget her til tilføje. Så det er helt fint. Jeg kan bare trykke på publish. Og så hvad mere? Måske kan jeg gå ind i ChatGPT og logge ind. Og jeg kan lige logge ind med mit... Hvordan er det? Så jeg har lige lavet lidt af det. Og så det vi vil gøre, det er, at vi vil gå ind i Explore GPTs og gå ind i DALL-E, og jeg vil lave en, og så vil jeg skrive, kan du hjælpe mig at lave et logo til et YouTube-kanal, der hedder Oliver Tester, som handler om software test og automatisering. Og så det er meget fint. Så den fortæller lidt om hvad den skal gøre. Og så må vi se, hvad den kommer med.
Alright, så er den ved at lave billedet. Sådan der. Så det er faktisk meget fint. Så det vil jeg bare downloade. Og så kan du nu hjælpe mig med at lave en banner med aspect ratio, branding, det her aspect ratio. Og mens den arbejder på det, så kan vi faktisk uploade vores nye billede her. Meget fint. Og så er banner klar. Det er også meget fint. Så jeg klikker på upload. Den her banner. Det er virkelig godt. Og min watermark vil jeg bare have min Oliver Tester. Og jeg vil have det i hele video. Så det var det. Så som du kan se, det tog bare 5 minutter. Så har jeg min YouTube kørende. Så ja, så i dag det var lidt startvideoen. Og lidt om mig. Om hvad jeg håber at gøre med den her kanal. Så jeg håber det var en god video. Tak for i dag, og vi ses næste gang.